Hej. Vi skal nu se på vores lærerrolle i forbindelse med medieproduktion. Når du skal lave en medieproduktion med en klasse, vil du gerne være forberedt. Du har allerede lavet læringsmål, og du har valgt indhold i undervisningen. Nu mangler du bare at sætte dig ind i det tekniske. Med den nye skolereform er det bare ikke sikkert, at du får så meget tid i din forberedelse til at sætte dig ind i, hvordan alle mulige programmer virker. Men måske er det her muligheden for at se vores lærerrolle med nye briller på. I rigtig gamle dage var der ingen tvivl om, at læreren vidste alt. Læreren var mesteren, der lærte eleverne alt, hvad de havde brug for at vide, ved at fortælle dem, hvad de skulle gøre. Lidt senere kom laissez-faire-pædagogikken ind i skolen, hvor eleverne skulle finde ud af alting selv, og læreren mere kunne læne sig tilbage. Med vores forslag til en ny lærerrolle i forbindelse med medieproduktion, vil vi prøve at tage det bedste fra disse to lærerroller. Læreren er stadig mesteren, når det gælder det faglige. Vi ved, hvad de skal lære, og vi har sat læringsmål for dem. Men hvad det tekniske angår, bliver det lidt anderledes. Vi forbereder os stort set ikke på, hvordan programmerne virker. Det lader vi være op til eleverne og os selv at finde ud af i undervisningen. Vi går som lærere ind og er aktører på lige fod med eleverne, når vi skal finde ud af, hvordan det tekniske virker. God fornøjelse med at prøve det af.